Hvis du er virksomhedsejer eller leder i en SMV-virksomhed, så lyt lige et ganske kort øjeblik. Jeg laver erhvervsnetværk for sådan nogen som dig. Mennesker, der heller ikke rigtig har tid til det der med netværk, men kommer der alligevel. Vi har meget fokus på relationer, vi har fokus på sparring, og vi har fokus på, at du skal have noget viden ind, der gør det nemmere for dig at drive din virksomhed. I bund og grund vil jeg nemlig bare gerne gøre det lidt lettere at være virksomhedsejer eller leder. Det eneste, jeg kan give dig, det er branchesparring, fordi vi har brancheeksklusivitet, og det er fordi, vi også skal have plads til at kunne tage nogle af de tungere emner op. Og det gør vi ikke, hvis vi sidder ved siden af en konkurrent. Så har du virksomhed i Holstebro, Lemvig eller Ringkøbing-området, så prøv at tage fat i mig, så tager vi en snak om netværk kan være noget for dig. Jeg vil elske at snakke med dig, jeg elsker at møde nye mennesker, og jeg elsker at høre om virksomhederne og de ting, I har gang i ude hos jer. Så lad os tage en snak. Kan du have en helt fantastisk dag.